Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på den danske brumbær, så min kanal. Velkommen til. Så der skulle spare tips på kanalen, du. Til os, der har hund. En pose, den har en vis størrelse. Og det har en høm-høm jo så også. Høm-hømmen er ikke større end hjørnet af posen. Og så posen, den er så stor. Og når man nu har taget den her lille høm-høm, som ikke er særlig stor til os, der er små hundeejere, der er jo plads til mere. Så lad være med at smide posen ud. Du kan spare både for miljøet og din pengepung på det her. Det er bare lige det, vi siger. Så når Kirsten, hun laver små bær, så putter vi dem ned i en pose. Og jeg tror, jeg kan have en 5 toiletbesøg i sådan en pose her. Det er bare et sparetip, hvis du har lyst til det. Det er godt for miljøet. Min hund har lige skidt. Så der er en pølle lige her, og en pølle lige der. Og så simpelthen bare tage posen, ikke også? Man har noget i forhånden, og så er bare lige ned. Altså, til. Jeg lige vælte blad bare. Sådan der. Nu er der 2 bæter i det. Det er sprudt med smart, hva'? Penge sparet, mand. Penge sparet. Det er sparetige, vi arbejder med. Strøm og gas, og jeg ved snart ikke hvad. Hvorfor så ikke også det her? Og så miljøet stadigvæk. Så simpelthen lige slå en knude, som kan åbnes igen. Så er den klar til næste gang, du. Sådan der. Så er den klar til næste gang. Og hun er glad, hun er kommet af med hvad hun skal, så den tænker hun egentlig ikke over, at du samler sidste bæ og nuværende bæ op i en og samme pose. Det tænker hun ikke over. Så det er bare smart. Men du er fin, og jeg er glad for dig. Og du er så fin. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende.